Altså jeg kunne godt tænke mig at komme ud til Bulbjerg. Der er noget med, at hvis det er lavvandet og stille vejr, så kan man se resterne af Skarklit. Okay. Jamen det synes jeg var en god idé. Tranum Klit. Det er sandskulptur. Det sted, hvor man hiver bådene op. Hvad det hedder? Det hedder Torup Strand. Det er også i nærheden. Ja. Der er en god badestrand ude ved Klitmøller. Ja, men 17 grader på land, så er det garanteret ikke mere end 12 i vindet. Og det blæser. Nej tak, ikke lige mig, men vi kan godt se på, om der er nogen, der er modige. Svinkløv Badehotel, det er så flot, og det ligger lige med udsigt, sådan fra alle værelser. Jeg tror, det er dyrt. Ja, men hvad gør man ikke for sin kone? Ja, jeg går hen og smører en madpakke. Ja, så kommer vi afsted. I havet ud for Bulbjerg stod der indtil 1978 en 16 meter høj klippe, Skarklit. Den væltede i en storm, og i dag kan man i stille vejr og ved lavvandet se det, der er tilbage af kæmpen. Bulbjerg er en limstensknude, der rejser sig mere end 40 meter over havet. Den er konstant udsat for nedbrydning af Vesterhavets bølger. Hver vinter falder der sten ned på stranden. På klippeafsatserne yngler den nordatlantiske mågefugl riden i stort tal. Den behøver ikke megen plads for at opfostre sin unge. Lad os komme væk fra skudlinjen til et mere fredeligt sted. Heldigvis fik vi bremset i tide. Her ved Tranum Klit er der livlig aktivitet. Det gælder om at bygge det fineste slot eller den flotteste skulptur. Rideture i den smukke natur ved Jammerbugten er meget populære. Der er langt mellem de badende turister denne kolde julidag. Gad vide, om manden inviterer på middag på hotellet. På Torup Strand er der normalt en masse at se på. Både der skal i vandet, og både der bliver trukket op på stranden
Men når vejret er som i dag, ligger alt stille. På nær vinden. Fra områdets mange fugletårne er der en vid udsigt over det flade landskab. Her er rørhøgen på jagt. Mødet med de store dyr så tæt på var skræmmende. Badetur bliver det vist ikke til i dag. Klitmøller kaldes det kolde Hawaii, da der her er optimale forhold for surfing på grund af den stærke vind og de store bølger. Vores to venner burde nok have startet fra den anden bred. Med sådan en stiv kuling på kysten skulle det være en let sag at finde rav. Er det nu også rav det her? Vi må hellere spørge.